Jamen, velkommen til Humlemagasinet. Jeg hedder jo Peter Petersen og er daglig leder i Humlemagasinet. Det er sådan, at vi er jo to. Ole Bjørn Pedersen er den anden, og så er vi jo så heldige, at vi har jo 90 frivillige, der hjælper til. Så sådan fungerer det i Humlemagasinet. Nu står vi her ved noget af det, du holder mest af. Det er blomster. Ja. Og det er, hvad er det, vi kigger på? Det er... Jamen, her har vi jo vores georginer. Ja. Og nu er vi jo nået så langt hen, at det er jo sandelig på tide at få taget en masse fine billeder, fordi om 14 dage, så begynder vi at grave dem op. Og vi har jo i foråret sat over 1000 knolde, og nu skal de jo så snart graves op, lige snart frosten sætter ind. Og så skal de opbevares i kælderen vinteren over, og så kan vi så sætte dem ud igen til foråret. Det procedurer, så kommer der blomster næste år. Så kommer der blomster, og det er jo en utrolig taknemmelig blomst, for den findes jo i afsindelig mange forskellige former og i mange forskellige farver. Så det er jo en utrolig taknemmelig blomst. Og vores piger, der passer caféen, de er så glade for den, fordi de kan gå herop og hente friske blomster og sætte ind hver eneste dag. Og det er jo en kæmpe hjælp at have. Det er en dejlig ting, ja. Ja. Men nu siger du, at du er daglig lærer. Ja. Men du har lige holdt 25 års jubilæum. Ja. Og det er jo sådan, at i 90, der startede vi jo med et ganske almindeligt lille galleri, og havde kun et lokale. Og det er jo så efterhånden vokset sig til flere lokaler og flere bygninger, og i dag har vi jo kunne bruge alle vores bygninger, og det er jo en kæmpe fordel, så der ikke er noget, der står for falder. Så det har vi fuldt udnyttet, og det er jo så sket gennem de her 25 år. Og det var ikke noget, der var beregnet fra starten, da. Der havde vi overhovedet ikke drømt om, at vi hverken skulle lave haver eller tre faste museer. Så det er noget, der sådan er kommet hen ad vejen stille og roligt. Og jorden, det hele det ligger på, jamen, har I ejet den hele tiden? Ja, det var jo sådan, at i 1855, der blev Harndrup Kirke pludselig sat til salg med sine 10 tønder land. Og der havde jeg en tipoldefar, der hed Hans Jakob Mel, og han køber så kirke og jord. Og senere så er den jo så gået i arv til min oldefar og min morfar, og den sidste, der havde den, det var min mormor. Og hun overdrog den så til sogn i 1951. Så det var næsten 100 år. Og jorden, den har vi jo så selvfølgelig beholdt og bebygget gennem årene. Ja, du har holdt 25 års jubilæum. Det er de 25 år, du har været med. Ja, og så jeg har jo faktisk været meget længere, for jeg kom jo hjem som bogholder i det, der hed Vestfyns Humlemagasin, helt tilbage i 68. Så det er jo meget længere. Og så kan vi jo så sige, at min morfar startede jo med at bygge her på kirkejorden i 1903, hvor han byggede det Humlemagasin, som så efterhånden blev større og større. Ja, det er blevet rigtig stort nu. Ja, og det er jo i den bygning fra 1903, hvor vi startede med at have galleri, og hvor vi nu har vores historiske udstillinger. Og selve haven her, det er jo den, der er så, han har sagt, velbesøgt hele året næsten. Det må vi da sige. Selvfølgelig lukker vi jo sæsonen nu her i oktober, og men altså folk kan jo komme og se haven alligevel. Men vi ved godt, at når vi når herhen i oktober, så er det meste jo ved at være væk, også når vi graver georginer op og sådan noget. Men så starter sæsonen igen 30. april til næste år. Har du talt på, hvor mange mennesker, der har været her alene bare i år? Jamen, vi når de 14.000, som vi satser på hvert år, og det er vi glade for. Og det er også det, hvad skal vi sige, antal, som vores frivillige synes, de kan klare. Vi skal jo passe på, at de ikke bliver overbebyrdet, så de render væk. Så de siger, at 14.000, det er det, vi synes er det rigtige. Så det er vi glade for, at vi kan opnå hvert år. Hvor mange frivillige har du? 90. 90, hvor er der så en 15-18 stykker, der går på havearbejde. Og det er jo både herrer og damer. Ja, ja. Og vi må sige, at damerne er nu meget gode til havearbejde. Det er de. Ja, det er de, Søren. Men vi har lige mødt en af dine frivillige. Ja, ja. 87 år. Ja. Og vi har som en, der er 90, der kommer en gang imellem. Så det er jo imponerende. Men vi har faktisk mange, der er fyldt 80. Det synes jeg er flot. Ja. Og de kommer troligt herude. Mange af dem en gang om ugen, og nogen kommer en halv dag, og nogen kommer en hel dag. Jamen, det er da dejligt. Ja. Og de har det rigtig, rigtig rart sammen. Det kunne jeg jo mærke på de folk, de lige har mødt. Jo. Ja, men altså, man hygger sig sammen, og man får også nye bekendtskaber. Det er jo det, der er så dejligt. Vi har endda nogen, der de rejser på højskole sammen, og de kendte overhovedet ikke hinanden i forvejen. Men de har så lært hinanden at kende her.
Så det er jo også en god social ting, at man får nye venner. Og I laver jo mange ting dernede. Nu er der jo ikke så lang tid til. Så begynder du på din julehus. Ja, vi har lige fået to store portioner i dag med fragtbil, der kom. Så vi var nødt til lige at sætte dem i kælderen, fordi vi skal jo lige have lukket hernede først, inden vi kan gå i gang med at mærke alle de her mange julevarer, der kommer. Så, og så skal vi jo i næste uge, vi starter jo allerede på mandag med den fynske opera. De kommer jo fire aftener i uge 41. Mandag, tirsdag og torsdag, fredag. Og det er oppe i jeres sal, der? Det er oppe i vores dagmarsal, og der er totalt udsolgt. Og vi kunne som have haft en forestilling mere, men fire aftener, det er det, vi synes er tilpas. Men altså, der er så mange, der har ringet, at vi kunne sagtens have haft udsolgt en aften mere. Ja, så må vi jo se, om vi kan komme og filme en lille smule af det. Men det kan vi snakke om, når vi er færdige her. Ja. Men det plejer at være rigtig godt, og netop fordi vi har jubilæum i år, så har vi fået lov at sådan få et ønske opfyldt ved den fynske opera, så vi har faktisk bestemt, at det skal være et stort vinerrepertoire, der skal på programmet, så det glæder vi os alle sammen rigtig meget til. Ja, det kan jeg forstå. Og jeg tror også, det er det, der har gjort, at der er udsolgt så hurtigt, fordi det er sådan noget, folk godt kan lide. Ja, de kender jo melodierne de fleste, ikke? Nemlig. Så det glæder vi os til. Det bliver en travl uge, men en herlig uge. Men I laver jo meget andet. Netop i jeres lille sal deroppe. Ja, jamen, vi har jo også samtidig foredrag, og vi har andre kunstnere, der kommer måske altså i løbet af sommeren og optræder. Og det er vi jo rigtig, rigtig glade for. Og så er det også sådan, at når der kommer store busgrupper, så har vi jo ikke rigtig plads til dem nede i vores private stuer. Når de skal drikke kaffe, så sidder de oppe i dagmarsalen og drikker kaffe deroppe. Så det fungerer rigtig, rigtig fint også. Ja, så har I fast den syngende maler. Han sidder deroppe, men han har jo optrådt mange gange her. Ja, og han sidder jo fast hver søndag i selve Sifred Pedersen Museet, så kan folk komme og få en rigtig god snak om Sifred om søndagen. Ja. Så det er også dejligt, og det værdsætter folk jo rigtig meget. Ja, det er jo en herlig film. Ja, det er dejligt. Jeg har været med, hvor han har optrådt hele aften næsten. Ja, og han er jo så heldig, at hans gamle musiker blev syg, men nu har han fundet en ny musiker, så han tager stadigvæk hele Danmark rundt og optræder. De har været i Vendsyssel og rundt omkring, og på Sjælland, så det er jo flot. Ja, men det er en herlig fyr. Ja, for han er jo også ved at være oppe i årene. Ja, det er han da i hvert fald. Så. Jamen, det kan være, at vi møder ham undervejs. Jo. Det ved man aldrig. Nej.